og vise mit seje skateboard. Og det er fantastisk godt, fordi at det er rigtig fedt. Jeg har selv bygget med mine egne hænder. Det er sådan nogle slide ting her, som man slide på noget. Og så er der også den der. Og så kan det have en hjul. Og så kan man også lige lave en ollie. Er klar? Au, for helvede. Fantastisk. Ja, det må jo... Nu skal du være... Det er også lige på styr hurtigt, ikke? Ja, der er sgu nogen skateboard, der er sejere end mit, men altså... Det er science. Jeg vil gerne have det. Hold op!